Hej og velkommen til Ullen Farmors podcast. Med en dato, vi har ingen nummer mere. Og vi har en dato, vi har den 12. maj 2019. Og det er mors dag i dag. Tillykke, lille mor. Ja, tillykke, lille mor. Tak. Jeg har bagt en kage til dig, hvis det skulle være. Ja, lige så har bagt en dejlig kage. Må vi se den? Ja, det må vi. Det smager godt. Nej, men det smager godt at invitere gæster her. Ja. Og barber crumble. Og så skal vi have creme fraise til. Ja. Det var fordi jeg alligevel skulle bage i morges til min mor og min far. Så lavede jeg lige en ekstra en, så vi kunne sidde og hygge her til aften. Ja, hvad var det? Var det sidste uge vi havde aftalt at mødes? Ja. Det var i søndags. I søndags, hvis jeg kom tidligere fra arbejde. Og lige så havde bagt dejlige kanelsnegle. Yeah. Tror jeg, de var. Det ved jeg ikke, hvad jeg nåede. De var så dejlige. De smagte så godt. Jeg er noget aldrig at smage dem, fordi jeg kom ikke så tidligt hjem fra arbejde. Så vi måtte aflyse. Ja. Sådan er det. Vi kan ikke nå det hele. Det kan vi ikke. Vi har lige haft en auktion kørende, så ved I jo godt, hvad det er, den står på. Arbejde, arbejde, arbejde og arbejde. Ja. Det skal vi være glade for i de her tider, hvor vi skal have fyret 1.500 mand inde hos os. Ja, måske har vi ikke noget arbejde, når der er gået en måneds tid. Har du været midt i juni? Vores kontrakt udløber den 21. juni. Så. Nå, okay. Så hvis vi er uheldige, så hvis jeg er uheldig, så bliver jeg fyret. Det er 30%, der skal fyres, så der er jo en reel risiko, kan man sige. Så ja, det får vi se. Men indtil da, der strikker vi lystigt videre. Når vi ikke er på arbejde. Og arbejde over. Og ja, strikker ja, lystigt videre. Ja, det har godt nok været meget på arbejde. Jeg har været meget på arbejde, men og jeg har ikke fået strikket ret meget. Jeg synes at faktisk, jeg er træt om aftenen og falder i søvn, og jeg synes egentlig heller ikke, at jeg har smadret meget lyst til at strikke. Altså, jeg kan ikke engang finde på, hvad jeg skal gå i gang med, når jeg skal gå i gang med noget nyt. Og ja, det er godt nok den rene lindtid. Ja, det er... Jeg blev helt bekymret den anden dag, da du sagde, ringede og sagde, jeg har ikke noget striktøj her, jeg ved heller ikke, hvad jeg skal strikke. Men det er, fordi jeg har gjort to ting færdige. Men de har også været længe undervejs, kan man sige. Så... Skal du bare sidde der med tomme hænder? Nej, jeg kan da godt strikke lidt. Ja, det synes jeg da godt, du kan. Måske. Så i går, så ringede jeg op og sagde, nu har jeg startet noget nyt, og det har jeg. Og så kan I lige så godt få at vide, hvad det er. Hvad var det nu, det hed, Lisa? Pave the way, shawl. Og det havde jeg allerede, og jeg ved ikke, hvad det havde jeg allerede glemt. Pavement, det er jo en, et fortov. Hvad? Pavement er et fortov. Så jeg ved ikke, hvad pave the way betyder, men sjælet hedder pave the way. Jeg har fundet det på Ravelry, men det er et nitti-mønster. Og... Så havde jeg det her garn liggende, som er resten, jeg brugte det der Melanie Berkshire, jeg lavede, håndspund, og det her det er resten af det. Og heroppe er det blåt, men det tog hun over i. Og det kan jeg lige så godt få brugt. Og ifølge meterne, så ja, skulle der være nok. Så må jeg se, om der er det her, så må jeg finde på en anden løsning. Og jeg slog op, og så skulle jeg strikke nogle liftede udtagninger. Og det blev grimt. Så jeg pillede op igen, og så tog jeg en ganske almindelig drejet, længden op og drejet til den ene side, og drejet til den anden side. Så ser det fint ud. Nu skal I se, hvordan det ser ud. Og så skal jeg lige holde herop. Først er der ret riller, og så er der et noget tvistet vrang. Nej, noget. Hvad hed den? Jeg tror, de kalder den twisted pearl. Ja, det tror jeg, det var det, du sagde. Der ligger nogle masker på skrå, og det ser så fint ud. Og det fremkommer ved, og jeg kan jo sagtens, det er jo gratis, så jeg afslører jo ikke noget ved at fortælle, hvordan man laver den. Og det gør man ved, at man på vrangsiden, på retsiden strikker ret, på vrangsiden strikker to vrang sammen, og lader dem blive siddende på pinden.
det er godt nok. Det bliver ligesom tern nærmest. Ja. Det ser godt nok. Så lader man blive siddende på pinden, og så stikker man ind i den første maske, og strikker den rang, og så tager man begge to af. Så vælter maskerne. Det ser fint ud, ikke? Ja, det ser meget flot ud. Det kan godt være, det ikke er så det er svært at se på kameraet. Ja, det er det. Ja, det kan du ikke se nu. Nej, men jeg så den jo. Det viser man jo. Ja. Så i første omgang, der lavede jeg herop en garterbar. Og jeg tænkte, hvorfor skal man altid lave den der åndssvage garterbar? Kan man da ikke bare slå de masker op? Det kan da være lige meget. Men se her. Det går ned i en dut, så det kan ikke være lige meget. Der skulle have været en garterbar. Så enten så strikker jeg nogle masker op og lukker den af, eller også lader det bare være og trækker den ud. Jeg tænker, man sidder jo ikke det der lille. Det sidder jo op i nakken. Ja, enten i nakken eller forpå. Ja. Men nu ved jeg, hvorfor man skal lave den garterbar, for ellers så bliver det sådan en fordybning. Så det var det, jeg lavede i går. Og så har jeg et stykke striktøj igen. Og det var dejligt. Ej, det er næsten ikke til at leve uden et, der er i gang, vel? Nej, jeg har også et par strømper til Magnus i gang. Men Magnus har jo fundet ud af igen, at de almindelige strømper ikke driller ham mere. Så nej, han har ikke fået den sidste sokker, de ligger derovre. Ja. Jeg mener, han kan passe dem. Jo. Men det er også sommer, så jeg ved ikke, hvor meget han har brug for dem nu. Og Emma slikker der også. Mm. Så det får de en dag. Hvad strikker du på? Jeg strikker på krabbrød. Som jeg købte til det der. Det er et sjovt navn til den, ikke? Ja. Det er det faktisk. Passer ikke engang med farven. Nej, det kan man så sige. Men det kan jo være, hun har lavet det en farve, sige, der hedder krabbrød. Ja, det er bare, ja, det gør hun. Har hun. Har jeg ikke taget opskriften med? Det vil jeg tro, du har. Ja, det har du jeg er jo velforberedt. Hvor lå den der? Det var det, jeg ville sige. Jeg kan huske det. Nå jo, fordi det er jo meget tæt på den her. Jeg strikker, og den hedder simpelthen krabbrød. Krabbrød er jo rød. Ja, og æggesporrød i det sjovt navn. Men apropos, du sagde, at du skulle tage ud med de der liftede, hvad gav du dem? En liftede udtale. Ja, det skal man også på den her, men jeg har altså også brugt den samme. Gode gamle. Ja, nede i mask. Længden og så drejden. Det virker hver gang. Og den her, den er næsten færdig. Den mangler lige et par. Der er så nogle fine farver. Den ser ikke så lang ud, var det? Det er den heller ikke. Og det var den heller ikke, da hun havde den på. Den er faktisk meget kort. Den går sådan lige ned over under navlen. Nå, lidt mere end under navlen. Nu er den sandelig heller ikke helt op, hvor den skal være. Nej, men jeg ved, hvordan den sidder, når den kommer. Ja. Der sidder den sådan nede. Det er jo den meget bred i udskæringen. Ja. Og så kommer den derned til. Ja. Så ja, den kommer sikkert dernede at sidde. Men den er en kort model. Men nu, jeg har sådan set ventet med at strikke det sidste af bunden. Fordi, så vil jeg lige se, hvor meget der blev tilbage af ærmet. Når ærmelængden var der, ikke? Så mangler ærmelængden. Og så har jeg begyndt på det sidste ærme. Og så har jeg lidt mindre end det her nøgle tilbage til. Udover det der. Det er til ærmet. Ja, der går, der jeg tror der bliver et par gram masker. Ja. Gang tilbage. Og så strikker jeg så kant for resten. Mm. Det er den er faktisk Du elsker det ikke også, Lisa? Ja, elsker det ret meget lidt. Det er ikke, jeg tror ikke jeg køber det. Jeg strikker i det her. Det er simpelthen det kedeligste garn at strikke i. Der er ikke noget bevægelse i det. Det er meget svært at strikke. Ligesom det er fittet, så det hænger fast i pinden, når jeg strikker. Så jeg måtte gå fra min elskede træpinde, nyt sprog, træpinde, til de gode gamle
med en meget slem... Med en meget slem kabel. kabel, som, ja. Men det var trods alt bedre end det andet. Fordi de var lige en indsigt glatter, dem her. Men det ser ikke godt ud. Det er meget... Det ser da fint ud. Nej, det er godt altså. Det jævner sig, når det bliver vasket. Det vil jeg håbe. Men jeg er bare bange for... Jeg ved ikke, om man kan sige det. Nej, det ser overhovedet ikke grimt ud. Det er bare noget pjat. Her det ser det bare så meget fint ud. Det er også pænt. Nej, men det er fordi, der ikke er noget bevægelse i garn, så tænker jeg, at det måske det er lidt ligesom at strække i bomuld. Nej, det er ikke følelsen, men synet bagefter, det bliver heller ikke særlig jævnt, når man strikker i bomuld, vel? Jævnere end det her. Nej, det synes jeg ikke. Jo, det gør det for mig, gør det. Ja. Det er ligesom nogle af maskerne er store. De vælter. Det er fordi, de bliver store, så garnet. Nogle gange så er det løs, nogle gange så hænger de fast. Så jeg kan ikke bare strikke en jævn maske hele vejen hen. Men jeg håber, at den tæller sig i væske. Jeg synes, det er så fint ud, det hun havde på, så det kommer din vel også til. Ja. Tænker jeg. Ja. Vi ved jo, du strikker pænt. Så ja, det gør jeg da normalt i hvert fald. Ja. Det her, men det her, det ligner altså ikke normalt. Hvor mange har jeg? 1, 2, 3, 4 ejsker ind. Jeg var ved min mor her i formiddag, og hun sagde, det der, det ser da ikke så godt ud. Sagde hun det? Ja, det gjorde hun selvfølgelig. Men det gør det jo heller ikke, hun har ret. Det gør det ikke. Når man så lige prøver at trække det lidt. Og det gør det jo automatisk, når... Det er jo det, at pakke kan. Hvad kan den? Lave sig i længden? Ja. Men det er jo meget heldigt, så. Ja. Så bliver den længere i kroppen. Nej, den er jo beregnet til at være en kort model, så... Det er i hvert fald nogle flotte farver. Ja. Det har vi gjort det godt. Det må man sige. Jeg havde håbet på, at jeg kunne nå at have den færdig og have den på, men det kunne jeg altså ikke. Jamen, jeg har jo haft masser af strik efter, men så når man får sat sig om aftenen, så er ligesom strikpinde, de hopper ikke lige op i hænderne på en. Jeg ved ikke. Der er bare nogle dage, hvor det er bare... Min kaffe. Hvor det bare ikke er... Nu fik jeg lavet mærker på mit bord, fordi jeg ikke tog den der på. Det var dumt. Nå, det var ikke noget ved. Nå, det er lige en sporskåne. Det forsvinder nemlig ikke igen, ved jeg. Den der ligger der under bakken ligger der en, der ligger også en derovre. Det synes også, man kan se den her fine her. Og jeg ved det ikke, forsvinder igen, så det må jeg jo finde mig i. Men du er sød. De er ikke så rene, så du... Jo, det ser da meget fint ud. Nå, det er måske den anden der i hvert fald ikke. Nå. Det behøver du ikke reklamere med. Nej. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Der er nogle ting, man helst skal holde for sig selv. Ja. Ja. Det er, hvad vi har i gang. Har du mere i gang? Jo. Ja. Jeg skulle til at sige, det har jeg jo ikke, fordi jeg er jo færdig, men det er jeg faktisk ikke. Jeg har noget i gang, som jeg... Næsten. Ej, det er ikke næsten færdig, men det er godt på vej til at blive færdig. Det er den her fra Old Romance for Hohi Locatelli. Så laver ærmerne, jeg har fået sat dem sammen. Jeg er nået ned til bunden, nu mangler jeg bare rib. Og jeg har, det ved jeg ikke, det tror jeg faktisk, jeg har sagt sidste gang. Jeg har lavet den lidt kortere i, jeg synes den anden, den går meget langt ned, før den lukker. Så jeg har lavet den lidt kortere i åbningen her. Så jeg mangler at lave en rib hernede, og så en kant hele vejen rundt. Og jeg håber, jeg har nok i det her nøgle her. Det er, hvad jeg har tilbage. Men det tror jeg, der er nok. For alternativet er at lave kanten. Så må du gå over i... Ja, men det vil jeg bare helst undgå. Ja, selvfølgelig. Jeg synes, den er fin nok til ærmen. Der er der til meget strik. Ja, det tror jeg også. Jeg tror godt. Det tror jeg også godt. Det satte jeg i hvert fald på. Den er jo næsten færdig. Ja, der mangler lige ribkanten, og så hele vejen rundt der, ikke? Det tror jeg sagtens, da. Ja, det tror jeg også. Ja. Men det var et gammelt projekt, som bare... Kunne man se den, eller...? Det har jeg da holdt den op. Ja, har du? Ja. Så man kunne se den? Ja. Ordentligt. Godt. Jo. Jeg glemte at holde øje med dig. Ja, så kan du måtte se den ordentligt næste gang. Jeg glemte at holde øje med dig. Og det gør mit arbejde godt nok. Ja. Så må vi se den næste gang.
Og jeg har fået begyndt udenfor har på det her nøgle i stedet for inden, eller den her kage. Og lige vundet den op. Men så kigger jeg lidt på den, så var den mørkere herinde. Og jeg synes, det passer bedre med det, du skulle gå over i. Så derfor, plejer så, du at tage indenfra? Ja, jeg plejer at tage altid indenfra. Nå. Ja, det gør jeg ikke på de der. Men de vælter jo rundt, hvis jeg tager udenfor. Hvad er på de almindelige nøgler? Ja. Og jeg tager det altid indenfra. Nå. Ikke altid så, fordi... Næsten altid. Næsten altid. Det er ikke den her gang, men det var noget med... Jeg kan jo ikke se, når jeg vinder det op, og hvad det er for en ende, jeg skal have fat i, når jeg skal strikke videre på det garn her. Så skulle jeg vælge, hvor det passede bedst til det, jeg havde strikket. Ja. Ja. Og så har jeg faktisk også... Har du mere i gang, Lærne? Nej, jeg har det har du ikke. Det har du jo så fint fortalt os. Men jeg har noget, der er 99,9% færdig. Der vangler bare hæfte inden. Og der var faktisk i gang med det. Jeg har en beviser. det beviser ikke, at den har været brugt. Nej, nu røg den faktisk kun den her side i. Nej, den har heller ikke været brugt endnu, men jeg skulle i gang med det og tænkte, nej, jeg gider sgu ikke. Længden, ikke også? Ja. Okay. Justerer man den selv, eller nej. Er det bare den størrelse, det er? Det er den størrelse, det er. Og jeg kan ikke forstå, for der er rigelig gang til, at man kunne have lavet det der... helt mønster. Hvorfor man vælger at lave sådan et halvt mønster. Det er en størrelse... Ja, jeg har taget bogen med, så det kan vi da se. Og den her... Sandnes. Nej, Dale. Dale. Jeg ved ikke, om jeg sagde Sandnes. Det er Dale. Det er Dale, ja. Dale. Ja. Jeg har... Nej, det har jeg. Den hedder bare Dame. Og den er... For lille til mig. Den passer perfekt til mig. Ej, det kan du se, den er for lille til mig. Og så skal den give sig. Må jeg prøve den? Ja. Ej, nu prøver du den også uden på et præcis. Jo. Ja, den er for lille. Det er den. Nå, der står altså ikke... Men det er farlig fancy med mønstre i bunden. Der står ikke, der står bare, den hedder 8-10 og 12-14, og så hedder det dame og herre. Men kunne man forlænge den selv? Nej. Ja, det kan du jo godt, men så vil du bare få et forlængere. Du kan forlænge den, det her jo, ikke? Jamen, det er jo ikke skaftet, der skal være længere, det er foden. Ja. Så skal du op i en herremodel. Det er også alpaka. Det er også alpaka, ja. Men det var noget helt andet at strikke med. Ja. Men der er også noget nylon i. 80, det er alpaka, det er. 80% alpaka og, nylon. Og 20% nylon i den her. Ja. Så det alpaka, jeg strikker med fra guld, det gled da også fint på pindene. Der var der ikke noget der. Du ser, den passer bare lige perfekt. Ja. Så er en lille maske op der. Det er lækker og tykke, det er par rigtige vintersokker. Ja, det er ikke lige nogen, der skal bruge her til sommer. De er smukke. Ja, de er smukke, og jeg er ikke så vildt med at strikke mønster, så det, jeg synes, det er godt gået af mig. Det er det. Jeg synes, det er smukt. Jeg kan godt lide mønster strikket. Jeg kan bare ikke så vildt med at strikke det. Men en gang imellem, så er man jo... Hvorfor så? På skønnesæs. Jeg kan godt lide at strikke mønster. Ja. Det er godt, jeg kan også godt lide at have noget simpelt. Og der er to par. To par lige fra. Eller to. Ja. Jeg havde faktisk besluttet mig for, at jeg skulle have sat det på min strømpefod, men altså min taget min strømpefod med. Ja, så kan du bare låne en af mig, hvis det var. Sådan en strømpefod. En strømpefod. Hvad hedder den det? En sokblokker. Sokblokker, ja. Det har jeg glemt til dig fra. Så nu har vi det her i huset. Ja. Nu har jeg vist det. Ja, nu har du vist det. Så det er bare altså heller ikke længe, før jeg skal i gang med noget nyt. Og vil jeg ønske, at jeg kunne passe dem? Du skal bare strikke en herremodel. Og det kan man. Ja, der er også en herre. Nå. Det var det, jeg sagde til dig. Det hørte jeg ikke efter, børn. Ja. Nej, men det er... så må du øve dig i, så. En 66 masker, eller... til damer og 74 til herrer. Ja. Så det tænker jeg, det kommer til at passe meget godt. Jeg skulle måske gøre noget med en halv pindestørrelse, eller? Ja, det kunne man måske også.
Ja. Det er meget lækre. Og jeg er næsten overbevist om, alle de opskrifter, der er her i, der kan man hente ned på nettet. Ja. Damen i butikken, der var bare så venlig at give mig nogle tæller på, hvis I skal kunne se noget. Og der er faktisk der er flere forskellige strømper. Og så er der nogle sådan en til mig. Ja, det er flot. Rigtig flot. Det er opskrift. Altså det er simpelthen en opskriftbog. Ja. Der er mange flotte her. Jeg var også overrasket, når hun sagde, den får du bare med. Herre. Må jeg lige se den herre der? Den kunne da godt have været en mulighed til Jimmy. Ja. Men der er meget mønster. Men det kan du jo godt lide. Det kan jeg jo godt lide. Det skal måske være hans næste trøje. Når han finder ud af, den, jeg har strikket til ham nu, er for tynd. Det er faktisk mange søde. Men bare lige sådan, at der skal en alpakke. Det er godt irriterende. Du behøver jo ikke at lave den i alpakker. Nej, det er rigtigt. Du kan jo vælge, hvilken som helst. Behøver jeg jo trods alt ikke. Du kan jo vælge, hvilken som helst. Behøver jeg trods alt ikke. Og inden jeg nu skal skifte over til en gang. Twisted Pearl, så kan jeg jo fortælle, at jeg også er noget færdig. Og en har ligget så længe, så den nærmest blev støvet, tror jeg. Mm-hmm. Nej, men Amelie. Og det er, jeg har kun små, bitte billeder her. Jeg startede ud med 520 gram. Daisy Rennie-garn, købt hos Garnusal, på en kejle, og så fandt jeg noget råhvidt, og jeg fandt noget sort, og det sorte er noget, jeg har fået lige så godt lidt tykkere end det andet. Og der skrev jeg ned, at jeg havde sovet så meget, og nu har jeg regnet ud, at jeg har brugt, at min udregning om årsbasis, det er gået helt tabt, fordi jeg glemte en måned. Og... Det tænkte jeg godt. Ja, ja, det kommer ikke til at gå. Men så har du prøvet det jo. Ja. Ja, jeg har brugt 250 gram hovedfarve, og at jeg har brugt 25 gram hvid og 40 gram sort. Ja, 315 gram. Altså, det er ret meget, meget garn, der går til sådan en mønsterdel der. Men... 315 gram til en stor herretrøje. Ja, ja. Det var rigtig flot. Og så håber jeg, at saftsusmanden passer, fordi den er jo strikket i, i noget islandsk let lobi eller sådan et eller andet. Let lobi, ja. Og det er jo noget tykkere end det her. Så jeg har jo virkelig skulle regne og gange og dividere. Og har mange flere masker, end der er i mønstret. Og mønstret heroppe bliver jo så også mindre. Og det er også nogle fine farver, ikke? Ja, den hedder Oyster, den her. Så giver den så, hvis det ikke den er, der er noget. Kommer du lige du med godt, os? Hvor det gode strik, kom, er, du, hva? Kom du lige med os? Og jeg var så nervøs for, at det stykke her skulle blive for lille. Fordi mønstret har det antal rækker, som det har. Så der, hvor der var ensfarvet omgang, der puttede jeg et par ekstra rækker ind der. Der og der. Og lidt inden jeg startede. Så det har givet mig et lille stykke længere. Og jeg har selv prøvet den på. Og jeg kan sagtens have min overkrop i. Og da han prøvede min trøje, der blev vi jo enige, at den skulle egentlig være det samme. Den skulle bare være smallere for neden. Ja, og det har du gjort. Og det har jeg så gjort ved at, ikke om man kan fornemme det, simpelthen tage ud herfra. Så nu er jeg spændt på, om den bliver for bred her til ham. Det synes han, da han var prøvet den på. Så det skal heller, altså, heller ikke være slimline det hele. Bum. Og så er jeg bange for, at hatsen skulle blive alt for lille. Men den giver sig jo temmelig godt. Ja, så den tror jeg simpelthen er perfekt. Han kan heller ikke lide, at det sidder for stramt i halsen. Så. Men det tror jeg heller ikke. Nej, jeg tror faktisk, at det bliver rigtig godt. Jeg glæder mig sådan til, at han skal have den. Og jeg glæder mig til, håber på, at den passer. Det var ikke fordi, den har taget forfærdelig lang tid at lave den her. Man kan se det her, når jeg holder den op sådan her.
og se. Der kan I se, hvordan den går ind. Kan du ikke se det? Ja, hold ærmet. Så vil jeg holde jeg kan godt se det. Så kan I også se det. Ja. Er den simpelthen... Og det ser jo lidt mærkeligt ud, men når man har den på, så ser man det ikke. Nej. Og jeg synes jo, at den næsten var blevet for smal hernede. Ja. Men så kan han godt lide det. Ja, og så er det og så er det, han skal have. Ja. Ja, han blev så glad, så da han hørte, den var færdig. Ja, og så sagde han, du kan bare ikke få den endnu. Nej, for den skal lige vises frem først. Ja. De skal til. Ja, de kommer vel herud med nogle ting. Vi skal passe Vanessa og Cecilie fra torsdag til søndag. De skal til bierfest i Ribe. Mm-hmm. Så må han få den der, hvis han kommer vel aflevere ungernes ting og sager, ikke? Mm-hmm. Tænker jeg. Har du noget færdig? Det har jeg lige vist. Hvad var det? Nå, har du mere færdig? Nej. Så har jeg mere færdig. Så kom med det. Jeg har ikke mere. Jeg er så glad for, at jeg har noget færdig at vise. Jeg ryster lige støvet af. Den har ligget så længe. Og jeg kan faktisk ikke engang huske, om jeg har vasket den, men det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Min Callisto. Callisto. Jeg har hørt det så mange gange, så det kan jeg huske. Ja, den har også været vist mange gange. Natasha Hornby er blevet færdig. Den har fået en knap, og jeg laver fint den her lille flap, der sidder bagpå her. Og et knaphul. Og så syede jeg knappen hen over det hele, og syede den fast. For jeg kommer aldrig til at åbne den alligevel. Så... Jeg fandt så en lille fin tændknap, som jeg har pillet af noget andet tøj. Men ellers så der kan I se den. Mønstret. Og så med det heroppe på skuldrene. Der er det, og på ærmerne er et andet mønster. Ja. Callisto er færdig, og jeg har prøvet den, og den passer perfekt. Og det i sig selv er jo lækkert. Gud, hvad er det, der hænger der? Det er en tråd. Så var det en maskemarkør. Okay. Du har fået lop, men så lad være med at klø dig. Lop. Var der lige en, der bed der? Så endelig langt om længe. Og det er altså et stykke tid, siden den blev færdig. Så det må jeg hellere så være ned og vaske. To stykker svært på en gang, må jeg sige så. Dejligt. Ja. Og så har jeg jo bare spundet en del, når ikke jeg sådan har givet strik. Ja. Ja. Og det er noget, vi skal se. Det kan jeg da godt. Det kan jeg godt. Vi var jo på Fiberfolk. Og jeg tager min bukser, min bedste bukser. Jeg spiller på min Ejstrupholmer. Der var begyndt at sige klaklyde på spolerne, og jeg kunne ikke få den til at holde op, så var det bændt med ule rundt omkring, så hjalp det. Nå. Kan man se noget? Skal jeg frem igen? Jeg får dagens motion til det her. Sådan det er ikke nok, når vi får spolen, vi får sgu hele pivetøjet. Ja, fordi jeg har ikke betalt at hive det af. Tyndt. Og jeg har 4 spoler til min Ejstrupholmer. Og det vil sige, at jeg har ikke nok. Jeg tror ikke, der kan være 100 gram på. Det er sgu tyndt. Tre grøn af olie på. Gud, jeg har sagt det lidt før. Den er jo velsmurt. Det skal jeg da love på. Kan jeg få noget at tørre med? Det kan du da. Nå, men jeg skulle lige have sammenlignet med det, jeg er spændt. Fordi jeg synes simpelthen også, at mine er tynd, men jeg tror da nok, at dit er tyndere. Ja, siger jeg bare. Det ved jeg ikke, om det er. Det er tyndt. Og det skal også være trætrådet. Ja, det skulle mit også gerne. Så jeg gjorde simpelthen det, da jeg havde spundet cirka 50 gram. Jeg mangler det her, I har spundet de første 50 gram. Jeg havde 3 flætninger. Og det her, det mangler jeg i, og så har jeg spundet de...
rent første gang 50 gram. Og du kan se på sporen derovre, jeg kan ikke have 50 gram til. Det kunne jeg bare have taget en af dem. I stedet for at hive det der af. Så har du ikke fået olie på dig. Men så kommer jeg jo til det spændende, fordi det går jo stille og roligt over i de her lækre, lækre farver her. Og det har bare været ligesom at spille nærmest ens farve grønt. At det er mørkere i den ene ende og lysere i den anden. Men det mærker man ikke, når man spinder det. Det er faktisk lange sekvenser. Og det kommer jeg nok heller ikke til at mærke det her. For prøv at se, hvor langt det egentlig er, inden det skifter farve. Og når man så spinder det, så bliver det sådan mere ens i det. Så lægger man faktisk slet ikke mærke til det, men det er flot, ikke? Jo, det er meget flot. Det er mere og mere rødt. Meget smukt. Så den halvdel glæder jeg mig faktisk mest til. For jeg er jo mere til røde farver end til grønne. Mm. Ja, men det bliver da nogle lange farveforløb, men man kan jo også bare... Hvis man ikke er så vild med det, så kan man jo bare dit over. Så skulle jeg have valgt mig noget andet uden det. Så jeg er vild med det. Jeg er vild med det. Jamen jeg mener, længden af farveforløbet. Jo, det vil jeg da hellere have. Jeg vil ikke have, for altid bliver det sådan noget spragle noget. Nu kan det ligesom tone, ikke? Jo, jo. Det kan hurtigt blive for meget mylder, synes jeg, måske. Så det er det der med, når du så står der med, jeg har 300 gram garn, som er grønt i den ene ende. Lidt og tyndere end dit, det behøver jeg ikke at have det ved siden af for at måle. Ja, en tyndere, den er lidt tyndere. Men i store hele er den lige en tak tyndere. Men du har godt 100 gram på de spoler der. Ja. Det kan jeg også på mine, men ikke på de her. Ej, så hold mig, jeg tror, jeg kan have 75, så kan jeg ikke meget mere. Så jeg vil nu, når jeg har fået fyldt den tredje spole, eller er færdig med det, så vil jeg tvinde det sammen, for at få spolerne tomme. Og jeg har 1,5 gram, det bliver til 2. Det bliver 2 bunter ud af. Så så må jeg gå i gang med anden halvdel, og så er du spændt på, om det rammer. Fordi nu kommer jeg ud i... Altså, hvis jeg får noget til overs på en spole, så er jeg ude i den anden ende af farveskalaen. Ja. Og så har jeg tænkt, at så kan jeg altid nærmere hovedsvinde det sidste på spolerne. Ja, det kan du. Så er det stadig trætrådet. Ja. Det kan du godt gøre, ja. Det vil jeg kunne. Ja. Fordi det der med at måle lige præcis de 50 gram, og det der med at spænde lige præcis... Ja, der er jeg har en gang, hvor det gik op i en højere enhed, hvor jeg bare havde sådan en stump tilbage, men det er altså så sjældent, det sker, for der kan lige så godt være 5 gram tilbage på den ene spole, som... Og det er ikke noget, man kan se med det blotte øje. Men sådan kan det sagtens gå. Mm-hmm. Hvad så mere? Jamen, så kan jeg lige vise min... Jeg kan ikke huske, om jeg har vist det. Men jeg har de her to, og så har jeg en til derhjemme, jeg har spundet. Åh, var det det, du købte? Det var det, jeg købte på Fanø. Som svarer til det blå, jeg lavede. Ja. Som ser sådan her ud, når man køber det. Da jeg købte, og nu ser det sådan ud, da jeg har spundet det. Og så er det spændende at se, hvordan det ser ud, når jeg så får det tvundet til det. Fordi jeg har også tænkt mig, at det skal være trætrådet. Ja. Så, og det er Shetland BFL og Tusa Silk. Nå, jeg troede, min var ren BFL. Ja. Og din var en anden blanding. Ja. Så den vil være god til at skrømpe. Og du har fri fiber fra Sky Blue Pink. Kunne du nå at se det? Ja. Fik sådan en lille fin kort her. Ej, det kan jeg da huske, Lisa. Ja. Det er også ligegyldigt. Nej, det er da ikke ligegyldigt. Nej, men om de lige kunne læse, hvad det var. Nu har jeg jo sagt, hvad der er på, ikke? Men det var da et fint kort at få det på. En god måde. Ja, det er mit ting over på opsatstavlen. Ja.
det er sjovt. Men jeg spinder jo ikke så forfærdeligt meget, men jeg har været til nogle spinderaftener her de sidste 2 måneder. Og der har der fået spundet en del. Spinder kom sammen i. Ja, du var ude uden mig. Ja, du var jo ikke med. Så du Facebook i går? I dag? Nej, i går? Ved jeg ikke. Ulla har været på Saturn Ulefestival. Nej! Jo! Ah, Ulla! Den holder der er stor utilfredshed herovre fra Sjællandssiden. Det kan vi da godt love dig. Og jeg sad i går og savlede og tænkte, nej, men vi skal jo heller ikke, og nu holder du op. Og det er også synd for Ulla. Og vi kan jo heller ikke tage afsted uden Ulla. Og så tager hun afsted uden os. Ulla, jeg håber, du har købt noget godt. Ja, har hun. Der er billeder på Facebook. Nej, det har jeg ikke set. Jamen, jeg har heller ikke haft tid til at være på nettet. Masser af uld. Masser af fiber. Åh, hvor det lyder dejligt. Ja, men jeg synes godt nok, det er et snydetrik, det der. Ja, det er lidt. Det vi altså. Så hvordan kunne hun dog få tid til det så? Hun har stået tidligere op, og hun skulle ikke sove så meget. Ej, ja. Det er hende, der vel ondt. Nej, jo, det er der sagt. Det er det der, men hun skulle da have taget også med. Ja. Ulla, det gør du ikke en anden gang. Nej. Godt. Nej, okay, vi har været på fiberfolk. Ja. Det er bare ikke helt gangbart, vel? Nej, det er ikke helt. Den er ikke helt søskende godkendt, den der. ikke helt. Ja. Nej. Nå, vi havde alligevel ikke tid. Jo, jeg kunne sagtens have fået min tid til. I dag? Ja. Så har der ikke været nogen podcast, jo. Men så kunne vi jo lave en op hos Ulla. Jeg har været på arbejde, jo. Jeg har da ikke tid til at sidde i går og være til fest forårs. Brokker du så over? Jamen. Ja. Det ved jeg heller ikke. Nå, skidt være med det. Ja. Der kommer igen en anden gang. En anden gang igen. Nå, det skal jeg da lige. Den er ikke helt sat sig endnu, kan jeg mærke. Ulla. Nå, men apropos Ulla, så kan jeg jo lige vise den her. Fordi den skulle have nemlig været tiltænkt Ulla. Nå. Jeg har fået sådan 2 nøgler. Og et kit fra ærerne. Som min mor havde. Og så var det egentlig meningen, hun ville have spurgt Ulla, om hun var interesseret. Men så har hun glemt det sidste, Ulla var der. Så sagde hun, men det var bare ærger. Det er nu, det er så dig, der får den, hvis du vil have den. Og det kan jeg da ikke sige nej tak til. Så jeg har sådan, det har også været lidt temmelig dumt. Ja. Ja. Og har du noget af det, du skal? Nej, du kører bare lystigt derude. Så sad vi og snakkede om i går, hvad vi sådan skulle lave, når vi var færdige med. Og, nej, det var i forgårs, så du ikke havde strik. Ja, jeg havde noget strik, ja. Og hvad skal jeg lave? Og, for det var jo ikke længe før, jeg lige pludselig har hænderne helt tomme. Og man skal altså planlægge det, inden man når til vejs ende, for det er frygteligt. Og så sagde jeg, mit næste projekt skal være hyldebærsjale. Ja, det sagde du. Men det lavede jeg hurtigt om, fordi jeg tænker, de andre ved jo ikke, hvordan hyldebærsjale ser ud. Ej, det sagde du faktisk ikke. Du sagde, at det næste sjale, du skulle strikke, skulle være hyldebærsjale. Du sagde ikke, det skulle være det næste projekt. Nå, sagde jeg ikke. Nej, det sagde du trods alt ikke. Nå. Men jeg rettede det til, at jeg fik skulle have strikket det inden året var om. Det gjorde jeg. Ja. Og så fandt jeg et andet projekt, jeg ellers skulle gå i gang med. Nå, men hyldebærsjale, det er en opskrift af en dansk podcaster, som hedder Fiber til Fibertelt. Ja. Som har... Hvad hedder hun? Lærke? Hun hedder Lærke. Og er fra Sydfyn. Ja. Hvor flyttet til Svendborg, tror jeg, det var. Ude på landet. Syfyn. Og det var så fint, så det kunne jeg godt tænke mig at lave. Med noget bomber og noget kabler. Snoninger. Ja. Men næste projekt, tror jeg, skal være... Jeg er så vild med den farve. Den her. Louise Harden. Twister
poncho-trøje. En stor bred model med stramme ærmer, smalle ærmer. Du giver den rigtige poncho-trøje. Ja, og jeg har faktisk set en, jeg også godt kunne tænke mig at lave en anden en. Du har også lige lavet, hvad hedder det, den der... Den vi alle sammen lavede. Hvad var det med en? Ja, den der... Jeg kan ikke huske, vi strikker den som en kæl. Åh, ja, ja. Ja, tøndop. Det er jo også den brede fasong med. Og nu den der, og så den der, og så har du en mere. Det bliver så skønt. Du bliver simpelthen poncho-damen. Jeg købte i den her farve, som hun havde den strikket op. Jeg købte den sidste år på Fanø Festivalen. Hun havde den strikket op i... Var det ikke det, hun havde strikket op i? Jeg tror faktisk, det var. Det er også ligegyldigt. Jeg tror faktisk, hun var lysere. Godt være. Ej, den skal strikke sammen, og den ene det er Shetlands uld, og den anden det er Merino. Merino? Ja. Jeg tænkte også, da jeg tog den ud, sagde jeg, at jeg troede, det var glat noget. Men det er der altså ikke. Den er også tynd. Den er del med tynd, ja. Meget tynd. 32. 750 meter. Jeg ved ikke lige, hvad 32 betyder. Jamen, det er noget med... Det er to tråde. Ja. Og... Ja. Det kan vi ikke huske. Ja, nej, det kan vi faktisk ikke. Jeg ved det godt, men jeg kan ikke huske det. Nej, men det skal jeg i hvert fald. Og det er garn for Karen Nord. Det er 1500 meter, der løber på 100 gram. 750 på 50 gram. Jamen, jeg har fået to. Det er sådan et kit, jeg har købt. Jeg har købt to med. To af de små er der med. Og så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nøgler. Den er så fin. Ja, jeg tror, der bliver så. Og jeg er så misundelig på den farve, ja. Det er lige mig. Ja, det er faktisk ikke lige mig, ikke... Men det er nok derfor, jeg har valgt den takt mere blå, fordi jeg er ikke så vidt med den mere. Jeg tror faktisk ikke, hun havde den lys. Jeg tror faktisk, ja. Den var udsolgt. Ja. One size. Pindstørrelse 4,5. Så det kan ikke tage så lang tid. Og det er alligevel også noget til den der, hva'? Det er jo tynd garn også. Og med det andet, det er jo det... Er det Karen Nord? Hvad? Er det Karen Nord? Ja, det er Karen Nord. Hvor er det så, det stod? 215 meter. Det er ligesom strømpegarn. Ja, altså det er ikke så tyndt. Så det er ikke så tyndt, den der. Nej. Så kommer der jo følgetråden med. Det ved jeg godt, den betyder ikke det store, men... Det bliver alt. Så det satser jeg på, det skal være det næste projekt. Vildt smuk farve. Men mindre der kommer noget andet og byder sig. Ja, det er simpelthen bare en pose af lækkerhed. Ja. Så skønt. Måske glemmer hun den. Måske gør hun så ikke. Så ved jeg ikke, hvor den er blevet af. Nej, jeg har ikke nogen kommende projekter, fordi... Nej, nu er du svært, jo også lige startet. Svært nok at bare finde på det her. Og jeg kan da fortælle, at grunden til, at jeg gik i gang med det her, det var, at nu har jeg jo strikket mig et stort, stort sjal, og jeg har et par store, store sjaler. Men tit, når vi sidder ude i haven, jeg tror, jeg har sagt det før, og svigerdøtterne begynder at fryse, så børnene begynder at fryse, så er det rart at have en stak store, store sjaler, man lige kan gå ind og hen, som de kan putte sig i. Ja, og den passer. En sjal kan alle bruge. Havde det været en trøje, havde det været lidt sværere, ikke? Ja, og man kan putte det om benene, og man kan putte det om nakken, og man kan putte det der, hvor det blæser, og man kan... Ja. Mm. Der var en dag, hvor vi havde kommet sammen derude, og børnene, de hoppede ind og ud. Nej, der kom lige en lille fugl. Nå. Jeg var forleden, der var en fugl, der var... Ej, hvor skægt. Den var ind? Nej. Jo. Ej, det er da for morsomt. Den er da helt vild. Nå. Hvorfor sidder du der, der lille dumme fugl? Nej, den er da ikke dum. Den hopper rundt på vinduesbrosserne.
For hver en. Jeg tror alle fem uger derinde. Mens I sidder der og kigger. Ja, mens I sidder og kigger på os, så sidder vi og kigger på fugle. Det var en musik. Ja, det var en meget fin underholdning. Hvad var jeg ved at sige? Nå jo, børnene de hoppede ud af en af det der shelter der, vi havde bål og lidt halvkoldt var der. Jeg fryser, så kan du få et shelter. Så fik det shelter, det var så ikke et af de store, for det er så ikke nødvendigt til børnene, de kan godt nøjes med et mindre. Og da det ene barn tror, der kom en shelter frem, så vil de andre der også have et shelter, så må det ind og hente nogle flere shelter, så kan godt se, at det nytter en ved. Er den syg? Den var der lige hen på ruden, det kunne jeg da høre. Mm. Nå. Ja. Så det var det bedste, jeg lige kunne finde på. Men ellers så tænker jeg cardigans. Jeg mangler cardigans. Jeg har masser af svætre. Jeg har korte svætre, jeg har lange svætre. Men cardigans har jeg ikke for mange af. Hvad hedder den så, hende der? Den podcast, hvor de to har en forretning. Espers Tricot? Ja. Hun smider altså også nogle fine trøjer af pinden hende, den ene. Ja. Nogen, jeg godt kunne tænke mig. Men hun laver også meget i, lige på tiden lavede hun meget i det der med lidt faste ærmer, lidt bredde og lidt kort. Jeg synes faktisk, ligner hinanden noget, ikke? Jo. Så er det lige lidt forandring af farver og lidt mønster. Ja, og så, men det er ikke samme, opskrift, men de minder meget. De er i hvert fald bygget over samme list, og de er helt enkle, ikke? Jo. Ja. Men det er jo hendes stil, ikke også? Det er fint nok. Ja. Ja. Det er måske ikke altid det mest spændende at strikke, det der er helt enkelt, men det er jo nemt at bruge. Det er det, der er godt at bruge, ikke? Ja, det er rigtigt. Så den her dobbelt rang her, den er måske ikke helt så... Det glider ikke så fantastisk derude af. Mm. Men, Det er også en tyk pind at strikke med, ikke? Men det er også et fast... De glider måske heller ikke så... Jo, de glider fint. Jamen... Hvad mener du? For mig, hvis jeg skal strikke med store pind, tyk pind, det glider ikke bare sådan tyk. Nej, det gør du heller ikke, men når jeg skal tage to vrang sammen, og strikke den næste vrang også, ikke, så kan det jo ikke. Det kan jo ikke, det er jo ikke, der er ikke noget tut over det. Nej. Men smuk bliver det i hvert fald. Det er det i hvert fald flot mønster, men det der. Det mønster, der kunne man godt bruge. Det kunne man sagtens bruge. Til noget. Ja. Jeg tror faktisk, at vi havde stået mere frem, hvis man havde haft glat strik imellem. Ja. Ikke? Jo. Jeg gider altså ikke lave op. Nu er mønstret sådan her, så bliver det sådan. Og nu prøver du et andet skal der, at det er lidt stift i det, ikke? Mm. Eller stift. Garnet er jo ikke stift. Du tager den enkelte tråd. Nej. Men det bliver fast i den, når det bliver strikket. Ja. Men lige så snart det bliver vasket og blokket, så er det blødt igen. Det er noget rambouillet. Så. Og her har jeg sagt, at jeg blokker ikke noget, der er ret strikket, men det blev det altså godt af, at jeg gjorde. Det blev det rigtig fint af. Så. Ja, altså det giver et andet look. Nu var det jo heller ikke bare ret frit af det andet, det var jo bare ret strik i tern mønster, ikke? Mm. Så, men det blev altså godt efter, det blev blokket. Så det tænker jeg gør med det her også. Og så er det garn brugt op. Men jeg tænker, det der du lige har spundet der, det grønne. Ja. Jeg har 300 gram af det, så må jeg også have 300 gram af mit. Og så jeg må tror altså, der må være mere end 300. Kan du passe, at jeg købte 400 gram? Nej, det er, jeg tror, det er 300 gram. Men når jeg måler det, jeg har tilbage, og det, der var på spolerne, så giver det altså mere end 300, næsten 400. Jamen, der ligger herovre, tror jeg. Så kan jeg da kunne se. Jeg er ret overbevist om, at jeg har 300 gram. Du.
Her er der 126 gram. 94 gram. Tæller du sammen? 54. Nå, det var ikke meget. Nej. Og 116. Ja, det passer med 300. Ja, cirka. Det passer bare ikke med det, jeg... Hvad har jeg her? Gud, det har jeg da også. Nå, jamen, så prøv lige at kigge ned i skabet nedenunder. Der har du da for egentlig også noget. Det er det der Malabrigo der. Ja, hvis det lige frem til... Nej, til det der er Malabrigo, det der er ikke Malabrigo. Ah, det har jeg da set for dig. Nå. Ja, kom, du er bare igen. Du er den værre en, ja. Den hedder bare uld. Blå uld. Du har nok ikke lige vidst, hvad det var for noget. Nej. Det var da en ordentlig noget. Så der er rigeligt med store mængder håndspunden. Ja, der er nok at gøre med det, kan jeg se. Ja, hele den revl er inde bagved der. Ja. Der skete lige det, vores kamera gik ud. Så jeg tror, vi måske har kørt en times tid, og så det har vi jo stadig prøvet før, at køre over en time i et hug. Nej. Hvis det er det, der er tilfældet, for ellers ved jeg ikke, hvorfor den skulle stoppe. Men så lige blippe, og så stoppe. Jeg har egentlig ikke rigtig nogen idé om, jo, det passer det nok meget godt. Var den ikke 6:30, da jeg kom her lidt over 6:30? Men måske skulle vi så, vi har jo et lille hængeparti. Ja, med vores, det skal du da i hvert fald huske. Vores nitterlong med de sokker i håndspunden, nej, håndfarvet. Ja, den er ved at være lidt gammel, ikke? I går. Det var skønt der. I går? Altså, vi skulle være færdige den første. Her. 14 dage siden? Ja, ja. Så er den også ved at være lidt gammel i går. Vi har ikke haft tid før. Nej, det siger jeg heller ikke. Så, men der skal vi da have fundet en vinder der. Spændende. Det bliver vi da vist nødt til. Altså, du er den værre. Og så må vi da lige se. Jeg har selvfølgelig ikke været inde og tjekke. Hvordan og hvorledes? Og jeg er ikke så god til at gøre det på min telefon. Hvordan kommer jeg til... Til hvad? Det var... Nå. hvad er det, jeg skal? Det ved jeg ikke. Jeg skal finde tråden med. Ja. Fotos. Skal du se, hvor mange der er? Ja, det skal. Så du ved, hvad nummer du skal trække fra. Jeg skal se, hvad nummer jeg skal lægge ind. Nummer 14 er den sidste. Og nummer 2 er den første, selvfølgelig. Nummer 3 er en kommentar, fordi jeg glemte at slå no chat til. Så var der lige en, der fik skudt en sidebemærkning ind. Mm-hmm. Men vi lægger fra 2 til 14 ind. Og hvis det er nummer 3, der vinder, så vinder hun ikke noget. Så vi skal lige have fundet random number generator. 2 til 14. Da-da-da-da-da. Var det ikke nummer 3? Jeg har lagt ind 2-14. Du er min sandhedsvidne. Og jeg siger generate. Nummer 11. Det kan I se. Og hvad var det egentlig, man kunne vinde? Da-da-da-da. Åh, ja. Tandegarn. Danish, nej, det skal hedder det ikke. Danish, the Danish Dialot. Ja. Meget smukt. Skal vi lige finde nummer 11? Nummer 11, det er strikkefeen. Nej. Som har strikket i tandegarn. Ej, i den stejler. Ja. Det er strikkefeen Dortes strømper. Tillykke, Dorte. Ja.
Du har vundet. Lykke. Og nu går hun noget med glimmer. Ja, hvis hun altså vil have det. Ja, ja. Var der ikke noget med, det var... Er hun ikke vil have den? Var der ikke noget med, at det var... Nå, ja, ja, ja. Ja, ja. Hvis du ikke ønsker den her fantastiske nøglegarn, har du lov at vælge dig noget andet fra... Fra, hvad hedder det? Gevinsttråden. Fra gevinsttråden. Den hedder Kassar, som... Måske udtales det ikke sådan. Og det med glitter i. Kan I se det her? Det kan man godt. Og det har de dejligste farver. Så... Det har du vundet, medmindre du vælger og vil have noget andet. Det er sådan, det er. Det er sådan, det er. Ja. Og så skal vi jo have en ny... lille lomme. Og hvad skal det være? Og hvad skal det være, ja. Nå, det har du ikke bestemt. Nej. Det kan jo være. Det kan være, at vi skal tage de sommerbluser, der var forslag om. Fra Lis KL havde kommet et forslag med sommerbluser. Der er jo tiden til det. Ja. Ikke? Jo. Så lad os da gøre det, skal vi ikke det? Jo. Har du noget at indvende? Eller et andet forslag? Nej, tror, altså sommerbluser er jo altid godt. Det kan man jo altid finde. Mange, der kan være med i det, ikke? Jo, tænker jeg. Men lad nu være med at strikke en stor sweater og sige, jamen den danske sommer er også kold. Åh ja, hvad? Kan den her være? Ingen sommerblus. Nej, vi ved jo godt, hvad en sommerblus er. Sommerbluser? Ja. Yeah. Mm. Nå, så kan det godt være, det der ikke skal være det første projekt, det starter op, jo. Til nu gør du det vanskeligt for mig. Nå, jamen, man kan jo bare få alt til at blive til alt, hvis man vil, ikke? Altså, sommer, det er jo ikke en sommerbluse, vel? Vel? Nej, men det var heller ikke det, jeg sagde. Nå. Nej, jeg siger, du gør det svært for mig, om jeg skal gå ind på en sommerbluse, eller jeg skal strikke den der start. Du kan da gøre start begge dele. Start på ja, begge dele. Ja, det er det, jeg kan. Det er det, du kan. Jeg strikker. Jeg har jo de forrige år også strikket sommerbluser. Jeg bruger dem ikke. Og jeg bruger altså mine vinterbluser. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er det bare. Ja. Og nu, Lisa, så synes jeg... Jeg bruger meget min kjole. Jeg har faktisk en af dem på. Kom. Campanula. Ja, det er en bomuld. Det er en bomuld. Uld. Og den er... Den er 5 år gammel. Og du har haft den på 2 gange? Nej, jeg har haft den på mange gange. Jeg bruger den næsten altid. Det er så meget spenseragtigt, ikke? Jo, det er ja, sådan en spenser, ja, med store lommer i siden. Ja, den er fin. Kan man ikke rigtig se. Jeg gider ikke rejse mig op, gør. Det gider du da gerne. Sådan. Ja. Ja, jeg har faktisk sådan en slå om tinges på, som jeg ikke aner, hvad opskriften er fra mere. Men det var noget af det første, jeg strikkede, da jeg genoptog strik, efter at have ligget stille i mange år, ikke? Ja. Da vi så startede vores strikkeeventyr her for en... Det er lidt siden. 10-15 år siden. Det var lidt før mig. Ja. Der var det her noget af det, jeg strikkede. Og den er... Jeg kan huske, du... Jeg kan huske, nej, den er... Den er god. Den holder mig varm om skuldrene, men den har en tossefasong. Den sidder af pommeren til. Med bindbånd bagpå. Der er bindbånd, som man binder rundt om. Den snor over. Men så laver den sådan noget herinde. Det er jo ikke til at have med at gøre, vel? Så, og den glider op, og det ser sådan ikke pænt ud. Men de ting, der ikke ser så pænt ud, dem sidder jeg bare med her. Mm-hmm. Og holder mig varm i. Så jeg er alligevel hoppet nærmest i nattøjet. Det er ikke nattøjet, men tæt på. Hjemmetøjet. Hjemmetøjet, ja. Så kunne du lige så godt få den på os. Så. Har du mere at tilføje til? Jeg har ikke mere at tilføje. Så tror jeg, at vi vil sige farvel herfra. Hvis vi også har kørt i en time, og nu 8 minutter igen. Det går godt nok stærkt. Ja. Så må det vil strække for denne gang. Så tak for nu.
Vi skal have kage.